Godt. Lad mig lige tage den op en gang til, at der er ikke en ydre trussel, som folk oplever så alarmerende, at man kan få større mængder på gaden. Folk kan nemt forestille sig truslen fra et atomkraftværk, der havarerer, men vindmøller, som man meget nøje har forberedt et guddommeligt billede af, det kan ikke rigtig hisse nogen ret. Jeg er meget glad for, at Ragnar og Snefrid har taget det her initiativ, og vi må så håbe på, at det sætter sig visse spor, og i hvert fald I her får et mere nuanceret billede af, hvad det her handler om. Og som sagt, det handler om vindkraft, og når vi ser på reklamesiden, det her er taget et fotografi fra en brochure fra den svenske energimyndighed og Naturvårdsverket, Naturstyrelsen. Og der er jo ingen tvivl om, at når vi ser vindkraft præsenteret på den måde, de to møller i et smukt sommerlandskab, det er en ualmindelig smuk drøm. Der er ingen tvivl om det. Og tanken om, at vi kan trække den energi, vi behøver så stærkt ud af luften, er en smuk tanke på det abstrakte plan. Og så er det jo sådan, at børn repræsenterer jo fremtiden, og børn og vindkraft, det er et stærkt motiv. Når jeg ser det billede, I har alle sammen en alder, så I næsten har berøring med 2. verdenskrig. Det der billede, da jeg så det på en brochure udgivet af officielle svenske myndigheder, så tænkte jeg, det her, det er løgn. Det minder mig om noget, jeg har set før. Er der nogen her, der kender navnet Leni Riefenstahl? Leni Riefenstahl blev verdensberømt for at filme olympiaden i Berlin i 1936. Hun var Hitlers hoffotograf, fordi hun var i stand til med en idealisering af sit billedmateriale og den menneskelige krop at forherlige politiske idéer i 30'ernes Tyskland. Vi tager totalt afstand fra i dag. Så jeg synes, det er meget ubehageligt at se, at nu dukker sådan nogle tendenser op igen af denne her art. Men det gør der, fordi det her er big business. Enorm business. De her møller er en dråbe i et hav. Og jeg fandt lige nogle helt aktuelle tal for Nordsøen, hvor man altså i de kommende 7-8 år vil oprette et større antal vindmølleparker ude i havet med en installeret effekt på 40.000 megawatt frem til 2020. Det er altså ganske få år. Det er gigantiske investeringer på mellem 900 og 1000 milliarder kroner. Og det er jo klart, at hver eneste entreprenør, som det hedder i ledelsesbegreberne, som er ude at lede efter nye forretninger, vil jo gerne have sugerøret ned i pengekassen. Forstår I mig? Helt 100%? Godt. Og så vil der så yderligere, fremtid forventer så yderligere 100.000 megawatt vindmøller i Nordsøen. Og som altid så baserer jeg mig gerne på officielle kilder. Det var en artikel her fra februar i den danske eliteavis, som hedder Weekendavisen. Den har det fællesskab med det tidsskrift, jeg var chefredaktør for. Der må ikke være fejl, og det er der sjældent. Denne enorme pengekasse har man gjort til en sekulær grøn religion, baseret på tro, følelser, teknologi og et målrettet skabt billede af vindkraft som verdens frelser. Og når jeg siger det til jer nu, så siger jeg, ej, han overdriver. Jeg vil dokumentere for jer, at jeg overdriver ikke. Jeg havde tidligt følelsen af, at det forholdt sig sådan. For ganske få måneder siden fik jeg bevisen i form af en dansk kampagne, Wind Power Awareness Campaign i Sydafrika, hvor just den her del kommer meget tydeligt frem. Og den nye gud hedder Mr. Wind. Og det er faktisk fra en animation, og da vi er så få, så kan jeg vise hele animationen via YouTube i en pause. Og læg mærke til, hvor det er til både børn og voksne det her. Og der følger tegneserier med, der følger materiale til skoler med.
Og det er en video på 1 minut, fordi reklamebranchen ved præcis, hvad den gør. Det her skal gå dybt ind i underbevidstheden på børnene, ligesom vi så, at man både i Sovjetunionen og i det tredje rige arbejdede med børnene. Og det er det, jeg synes er så uhyggeligt. Vi kan se flere eksempler på, hvordan man groft misbruger børn til at fremføre det her budskab. Bagved er der jo den frygtelige kulfyrede kraftværker. Så det er den nye guddom, Mr. Wind. Og det er et dansk produkt i samarbejde med sydafrikanske reklamefolk. Derfor kalder jeg det, vi ser, for vindkraftisme. Det er en ny isme, og den er karakteriseret med de samme 3 ting som andre ismer. Den er totalitær, den er hensynsløs. Jeg kan vise jer talrige eksempler på vindindustrien. De vil køre deres produkter igennem og tager overhovedet ingen hensyn til mennesker. Desværre gør myndighederne det i vid udstrækning heller ikke. Derfor er de også undertrykkende. Og det er faktisk den situation, vi står i, og som alle her omkring står i, uden at være helt klar over det. Vindkraftismen gennemtvinges med en lobbyisme af historiske dimensioner. Jeg er jo selv journalist. Min uddannelse fik jeg faktisk i den danske rigsdag. Så jeg kender, og jeg ved, hvordan det her spil foregår. Det gennemføres med politisk pression. Og så gennemføres det med noget, jeg kalder axiomatisk forskning. Og det er sådan lidt indviklet på, et aktion er en grundantagelse, der opfattes som sand, uden at være bevist. Og det er det, vi hele tiden ser. Det er så tydeligt for vindkraften, at man bliver præsenteret for en sandhed, men der er ingen beviser for, at den også er sand. Og det fører så til, at man laver forskning, der er målrettet til at nå bestemte resultater. Jeg skal give jer et eksempel. Så opstår der for eksempel store diskussioner og frygt for, at ejendomspriserne, huspriserne falder. Så straks laver man forskning. Det gjorde man så i Amerika, og man gjorde det i Canada, og man gjorde det også i Danmark, som viser, at grundpriserne ikke falder. Men det er bare, når man går ind og analyserer, hvordan, skal vi sige, at selve undersøgelsen er tilrettelagt, så kan man se, at de har taget en del huse ud, hvor prisen rent faktisk er faldet. Og nu har vi så for nylig fra en kanadisk domstol, at huspriserne i et område var faldet, og at man nu kunne anlægge retssager. Og det er jo altså ikke opfattet, jeg har, det baserer så på de informationer, jeg har fra Canada. Og så ser vi så denne industrielle propaganda af et omfang, vi overhovedet ikke tidligere har set. Det er et ufatteligt propagandaapparat, vi har. Og det vi ser, det er fortielser. Jeg nævnte for eksempel husene, som ikke figurerer i en bestemt opgørelse. Det er halve sandheder, og det er absolut hele løgne. Og det er noget af det, der kan holde mig som journalist i livet. Jeg accepterer ikke at blive konfronteret med løgne, hvis ikke jeg har mulighed for at undersøge de rigtige. Og så kan man se, udover det var så den industrielle side, så har vi statsmagten, som i Sverige har stillet et formidabelt propagandaapparat til rådighed for. Igennem myndigheden Naturvårdsverket, Naturstyrelsen, Energimyndigheden, som kører et forskningsprogram, der hedder Vindfart. Og det er helt tydeligt axiomatisk forskning. Det er ikke en forskning, der skal finde sandheden. Det er en forskning, der skal finde ud af, hvordan man kan gennemtvinge vindkraft hen over hovedet på folk. Jeg kender deres rapporter, og jeg synes, det er overordentlig ubehagelig læsning. Så har de et meget aktivt netværk for vindbryg, som ser ud til at være stå for sig selv, men det styres af midler fra Energimyndigheden. Og så har man 4 vindkraftsamordnere for hver sin del af Sverige, som går ind aktivt og prøver at påvirke de lokale politiske processer. Dem har jeg været i et tæt e-mail-debat med, og man kan ikke flytte dem, det er deres opfattelse. Se, jeg ved ikke, hvordan I vil reagere på det her, som jeg fandt i en rapport fra 2010 fra den svenske energimyndighed.
En vigtig opgave i arbejdet med at fremme vindkraften er at identificere og minimere eventuelle forhindringer. Kære venner, ved I, hvem forhindringerne er? Det er jer. Det er mennesker, der er forhindringerne. Det er menneskers modstand, som er forhindringerne. Det her kunne jeg have ventet mig at finde i et skrift i Rusland eller Sovjetunionen, men ikke i et skrift i Sverige. Og vi ser nøjagtigt de samme ting i Danmark. Nu er den her bare, jeg synes, det er uhyggeligt. Og det er til det, man bruger forskningsprogrammet Vindveje. Det er til at identificere menneskers holdninger. Hvorfor gør de modstand? Og hvad kan vi gøre for at få dem til at ændre det? Jeg siger, at dette her er et angreb på den frie meningsdannelse. Det kan vi ikke acceptere i demokrati. Jeg vil ikke acceptere det. Hvis andre vil, så forholder jeg mig til det. Jeg accepterer ikke det her. Så kan vi gå videre. Igen en del af denne aksiomatiske forskning, som er en rapport fra Lunds Universitet, hvor de skriver, at analysen har tidligt vist, og det er det her, statsmagten hjælper industrien. Analysen har tidligt vist, at det er meget vigtigt, at lokalbefolkningen og de lokale myndigheder ser muligheder i vindkraftproces, for at den skal blive velforankret. Det kan være direkte økonomiske muligheder igennem delejerskab. Det vil jeg også støde på her. De vil også tilbyde jer. De vil tilbyde kommunerne nogle penge, og de vil tilbyde, at man kan få andel i et vindkraftværk, og formentlig på længere sigt få lidt billigere strøm, og måske tjene nogle penge. Det er dog tvivlsomt. Men der findes også mange eksempler på, at vindkraftetablering integreres, at den bliver en turistattraktion, eller et komplement til den befintlige turismenæring i området. Det er en påstand. Jeg ved godt, de henviser til nogle forsøg i Frankrig, men jeg har endnu ikke set, at store vindmøller tiltrækker turister. Jeg har derimod set et groft eksempel på, det er noget, der hedder Hishult. Der står ved en af de mest centrale møller, der står sådan et grillbord, så kan man sætte sig, der er stole og bænke, så kan man sidde der og grille, hvis man hører det der. Og så groft er det. Jeg synes, det er ufatteligt, at man finder sig i det. Og så har vi så den svenske propaganda. Det er taget fra en brochure, der gengiver konklusioner fra noget af den forskning, der foregår i Vindveje. Ikke sandt? Og så den lykkelige mor og barnet, det hengivne barn, der kigger op på moren. Igen vil jeg sige, det er ufatteligt. Og så skriver de, og det er selvfølgelig rigtigt, mennesker oplever oftere, at de berører sig lyd fra vindkraftværk, hvis de hører lyden samtidig med, at de ser vindkraftværket. Det bliver jeres problem. Vi kommer til at se det her umådeligt tydeligt. Men i øvrigt alle disse ting, hvis man har læst originalmaterialet, så er konklusionerne forenklede og absolut ikke helt sandfærdige. Så der har været nogle kommunikationsfolk, der har været indarbejdet, der har arbejdet med det her, og i alle dokumenter, skrivelser, reklamemateriale fra offentlige myndigheder og vindkraftindustrien, de er kemisk renset for problemer. Det nævnes stort set ikke. Hvis det nævnes, så den drejet, så det ser helt fredsommeligt ud. Men det der, og der er så et andet eksempel i gendommene, det er en selvstændig bevægelse. Men de er altså ude og prøve at sælge budskabet om vindkraften som verdens frelser. Og det er også det, jeg var til det noget. Og så igen en brochure, hvor man lokker med, der er penge, drenge og piger. I er fattige her på landet, så hvis I investerer i vindkraft, så kan I tjene måske 150.000 kroner per vindkraftværk de næste 20 år. Sådan var det i starten, sådan er det ikke længere, fordi tiderne har ændret sig. Men igen, man misbruger børn til at formidle et budskab. Jeg synes, det er overordentligt behageligt. Og så har vi så engelsk propaganda, en meget, meget aktiv hjemmeside, hvor man direkte kan gå ind og finde vindkraft fra, man støtter. Og hvad ser vi igen? Børn. Og i Danmark, der har man så et propagandaapparat for det, der hedder Miljøstyrelsen, Naturstyrelsen,
Staten har direkte oprettet et vindmøllesekretariat med et vindmøllerejsehold, der rejser rundt til møder for at tæske folk på plads. Vi begyndte populært at kalde det tæskeholdet. Og hvor en dansk minister kan sidde og sige, at der kan være sundhedsproblemer, så meddeler rejseholdet, at der er ingen sundhedsproblemer. Og jeg er altid meget på vagt, hvor andre faggrupper, specielt ingeniører, vil gøre sig kloge på medicinske forhold. Altså, jeg har læst medicinsk litteratur i 30 år. Jeg gør det stadigvæk. Så har vi så, fordi der er stigende modstand i Danmark, så har vindindustrien opbygget en hjemmeside, der hedder Viden om Vind. Og der nævner det, at der godt nok, der kan være lidt ulemper og så videre, men det må man vende sig til. Det synes jeg for øvrigt også er en provokation. Hvorfor fanden skal man vende sig til ulemper, hvis det ikke er strengt nødvendigt? Og så kan man så se hernede, ikke sandt? Vindmøller fremmer folkesundhed. Det er en kronik, der lige har været i politik, det vender jeg tilbage til. Og så står der pænt nogle ting, som skal skabe i hele hjemmesiden, har et formål at skabe folkelig opbakning til vindkraften. Og det sker selvfølgelig kun, fordi modstanden vokser voldsomt. Og så skulle de egentlig velkommen til universet vindmøller. Det synes jeg er interessant, fordi det er det, der venter os. Deres propaganda i Danmark går på, at borgerne har indflydelse på beslutningsprocessen om vindmøllers opsætning. Det går der også her. Naboer kan købe andel til kostpris og få erstatning ved værditab. Støjkravene til vindmøller er skrappe og uforvillige. Det passer ikke, det vil jeg dokumentere om lidt. Der er ingen sundhedsskadelige virkninger ved at bo tæt på en vindmølle. Det holder heller ikke. Fordi virkeligheden, det er en enorm dominans af landskabet. Vindmøller i dag er fra 150 meter op til 200. Og man har lavet et testcenter i Danmark, hvor man vil eksperimentere med vindmøller til havet på 250 meter. Det er enorme maskiner. De afgiver støj i stille områder. Det skal vi tale mere om. De skaber bevægelige skygger, og de skaber i øvrigt bevægelse i landskabet, således at en horisont, der er stille, der er noget, der snurrer. Hvor man indkigger, så kan man se vinger, der går op over trætoppene. Der er advarselslys, og som lige nu her vil man nok kunne se den, men hvis I har tåge, så spredes så det hele tågen lyserød. Så følelsen af at gå i natur er effektivt fjernet. Så er det jo en dyr energikilde. Den er også ineffektiv, for den er intermittent, og intermittent betyder, at noget starter og slutter pludselig og uforudsigeligt. Og alle er jo enige om, at de er intermittente, men det er fjernet totalt fra industriens og den statlige propaganda. Den kan jo ikke eksistere. Det overser man fuldstændig totalt i diskussionen. Den kan ikke leve alene. Den må have lige så meget installerede effekter der, lige så meget backup skal der være. Det vil i Norge være vandkraft. Det vil også i Sverige være vandkraft. Atomkraft kan ikke komme på tale, fordi atomkraft kan ikke justeres op og ned. Den ligger en basis, og så er der så variationer, som man så klarer med vandkraft og andre ting. Og så er der en dårlig retssikkerhed. Jeg vil faktisk påstå, at der er ingen retssikkerhed, og det er selvfølgelig meget ubehageligt. Så ved industriel vindkraft, som vi ser det her, det er fra en vindkraftpark i USA, eller som vi ser det her, der får man et bedre indtryk af, hvor voldsomt dominansen af landskabet er. Og man ser størrelsesforholdet i stedet for en by, det er fra Skotland, er en grøn utopi med en meget mørk bagside. Jeg vil kalde det et grønt mareridt. Og det er faktisk et ord, som er opstået i mit hoved, fordi jeg har set flere og flere avisartikler fra Tyskland, hvor man taler om Tysklands grønne mareridt. Fordi i virkeligheden er jo ikke den glade pige. Det er taget fra en video, der ligger på nettet, med to børn, der sidder med skyggerne farer igennem. Så siger vindindustrien, ja, hvor kort er det? Det er måske en halv time. Men det er en halv time, hvor man ikke kan leve et normalt liv. Altså jeg har talt med nogen, som intet har imod vindmøller, der vil stille vindmøller op, og så sidder de en sommeraften sidste år på deres terrasse og har grillet, og pludselig kommer de her effekter, som gør, ligesom
når det blinker på et diskotek. Så de må simpelthen opgive maden i en halv time. Det synes jeg jo er et meget alvorligt indtrængning i et menneskes liv. Og derfor vil et af kravene være, at vindmøllerne skal stoppes, når de går hen over huset. Det kan man, men det bliver svært at tvinge vindindustrien til det. Og så fik jeg her for ganske få dage siden et råb om hjælp fra en svensker oppe i Midtsverige. Jeg satte en anden på, han rapporterede tilbage til mig. Hans familie, de ramt af vindkraftværk, der er cirka 1200 meter borte. Familien har siden driften startede oplevet konstante forstyrrelser og er nu kørt helt ud. De er altså helt slutkørsel på stedet. De vågner iblandt på morgenen med og ryster over kroppen og er helt uudvilede. De vil gerne sælge, men det er ikke, de ikke kan. Ejendommen har tabt i værdi. Kommunen har ikke lyttet til dem. Kommunen har gjort deres egne målinger, men de siger, at de ligger under grænseværdien. Nu kan målinger laves på mange måder, og jeg vil gerne sige, at når vi kommer ind i vindkraftens univers, så snydes der på alle parametre. Så. Og sådan er virkeligheden. Så store er det. Det er fra England. Og jeg kan næsten forestille jer, hvordan det kommer til at se ud derovre. Eller det er fra Nordtyskland. Nå, det driller den. Hvad vil det sige? Hvorfor gør den nu det? Ja, det var jo ikke så godt. Så må vi se, om vi kan få den frem på. Vi skal jo videre. Jeg ved ikke, hvad der er sket teknisk, men det vil vise sig om et øjeblik. Skal vi se her. Ja, den har ikke taget det sidste, kan jeg se. Nu kommer det. Så skal vi bare give den udspillet. Det er lidt nægt, det var sjovt. Så ser vi den her. Jeg kan ikke sige, hvad der sker. Men så må vi tage det på den måde. Det her er fra Nordtyskland. En vindmøllepark i et område, der hedder Heide, taget fra en helikopter. Og der er ingen tvivl om, at vindkraftindustrien vil have, at vi skal leve i skove af vindmøller. Det er ikke tale om nogle få her. Det er skove af vindmøller, vi vil have. I England har man talt om op til 30.000 vindmøller. Det går nok ikke, fordi protesterne er for store. Tyskland har allerede 22.000 vindmøller, og jeg har kontakt med en familie, der har udsigt til 121 vindmøller, og de er ved at blive tosset derude. Og så er der det internationale energiagentur. De har foreslået, at der skal rejses 13.000 vindmøller i Norden. Omkostningen vil være ca. 3.000 milliarder kroner. Så der er jo ikke noget at sige til, at de er på jagt. Det er ikke rart, det her. Nu må vi tage den. Jeg kan desværre ikke gøre andet, så jeg er ikke glad for det her. Danmark er jo et eventyrland, hvor man siger sig at være glad for alle de mange vindmøller. Og det var det her, så spillet her. Det starter i Danmark med Tingmøllen på 2 megawatt, som bliver bygget i 1970'erne af det her meget omtvistede skolesamfund Ting i Ulfborg i Vestjylland. Den er som kun 54 meter høj, men fra 1908, den starter i 1978, og til år 2000 er det Danmarks vindmølle med størst produktion. Og ud af det vokser så ideen hos Vestas om at gøre det her til et forretningsområde. Nu skal jeg se, hvad der sker her. Det værste et foredrag for at komme opleve, det er, når teknikken svigter. Danmarks politiske mål er 1.800 megawatt fra landbaserede vindmøller, svarende til ca. 900 vindmøller på land på 2 megawatt. Man håber på at nå 50% af elektricitetsforbruget fra vindkraft. Landet vil være førende i grøn omstilling, og man mener, at det vil skabe arbejdspladser. Så er de 2 støjgrænser, 42 decibel ved 6 meter sekunden og 44 dB ved 8 meter sekunden udendørs. Og det vender vi tilbage til, fordi det tolker industrien på en meget bestemt måde, nemlig at der er frit slag ved alle andre støjgrænser, ved alle andre vindrejssteder. Det vil sige, at de kører fuld styrke
for eksempel ved 7 meter i sekundet, eller ved 9, 10, 11, 12, eller derovre. Så har man indført en lavfrekvent støjgrænse indendørs på 20 dB. Kunne du spille noget sådan et lavfrekvent lyd op, så I kan fornemme det? Er den på? Kan I mærke den? Det er næsten ingenting. Men at leve med den dag ud af dagen, med visse indretninger. I kan mærke den i kroppen. Og det er det, man bliver udsat for. Og så er det sådan, at ligesom i den anden støjgrænse gælder det kun i de 2 vindhastigheder. Så det vil sige, at da en vindmøller styres elektronisk, så kan de bare skrue op og ned. Støjdæmpning består typisk ved, at de må køre langsommere rundt. Så kører man bare fuld hammer, så snart man er ud over den bestemte vindhastighed. Så det er sådan foregår i dagens Danmark. Og igen kan vi så lige se her, at sådan er størrelsesforholdet imellem de store industrielle vindmøller, og det er en lille by her med Stege. Det er en konstruktion det her, men det giver en fornemmelse af størrelsesforholdet. Se, nu var der her for ganske nylig et stor indslag i de danske tv-nyheder, hvor det vi i Danmark kalder de økonomiske vismænd, og i dette tilfælde de miljøøkonomiske vismænd, kalder den danske politik for meningsløs. Formandskabet består af 4 uafhængige professorer, og så er et sekretariat til deres rådighed, og i deres rapport fra 2013, den er altså helt ufrisk, der er de meget kritiske over for de danske målsætninger, som går længere end EU's krav, og de skriver indirekte, og det gør man i sådan sammenhæng, at de danske mål for vindkraft er meningsløse, og så er de i øvrigt ude i betydning for CO2-udslip og klima, siger vismændene. De formulerer det nogenlunde sådan. Danmark har et antal ensidige mål i klima- og energipolitikken. Målene er mere ambitiøse end forpligtelserne over for EU. En overgang til vedvarende energi kommer ikke til at udelukke Danmark eller EU for fremtidige prisforholdelser på fossile brændstoffer. Satsningen på vedvarende energi, udover hvad der er motiveret i klimamålene, indebærer derfor, at vi har store omkostninger nu, uden at det vil give afkast i form af lavere energipriser senere. Ja, det er altså det, vi kommer til at få ud af det her. Igen, det er fra Nordtyskland, det kunne være et dansk landskab. Og så kommer vi til det, som det er meget vigtigt at holde sig for øjnene. Vindkraften er intermittent. Det er fra en svensk hjemmeside, der hedder Vindstat NU. Den er under omlægning, og da de mangler penge, så kan man ikke komme ind på den længere. Altså alle kunne gå ind på den, nu skal man logge ind og betale et eller andet. Men denne viser de enorme udsigt, der er i vindkraftens produktion. Og det vil sige, at når sådan noget, de her huller skal jo fyldes ud umiddelbart. Jeg skal vise, hvor noget af bedraget består. Her kan I se en dansk hjemmeside, der hedder Energinet.dk. Og der kan man se, at da jeg tager denne her, det tog jeg på en bestemt dato for et par dage siden, inden jeg skulle op, at der var forbruget på 4.575 megawatt. Det er ikke produceret vindkraften 1.791. Det er altså en meget stor. Her er vi jo tæt på de 50%, men det er de ganske kortvarige. Fordi så tog jeg den lige her til morgen, og der er forbruget 3.277, og vindmøller producerer kun 5.087 megawatt. Altså sådan kører den op og ned, og de skal altså hele tiden erstattes af noget, og det er vindkraftens store akilleshæl. Man kan ikke skrue op for den, man kan kun skrue ned for den. Når der ikke er nogen vind, er der ingen elektricitet. Og det er jo noget, man er meget ked af at snakke om på vindkraftindustriens side, fordi det betyder nemlig, at lige så stor installeret kapacitet nok, lige så stor kapacitet til backup eller regulærkraft er helt nødvendig. Ellers kan det ikke fungere. Så vil det sige, at når ikke det, så kører togene ikke. Så går vi lidt videre her. Og just den her mærkelige kontrovers, det var en tidligere bankdirektør, der skrev til mig, vi har jo længe set en mærkelig
tilpasning til virkeligheden, når effekt og Buller skal præsenteres i Sverige. Effekten er skyhøj ved forhandlinger med banken, og støjen er meget lav i ansøgninger til lægstyrelserne. Således, der snydes som ind på alle punkter. Og så kan vi se på Danmark. Danmarks totale forbrug af energi. Og nu skal man lige, vi skal stille den elektricitet og energi. På energi er også benzin, det er flybrændstof, alt undtagen udenrigs fly. Og til det totale forbrug, vi får danske vindmøller i 2012 kun med 4,4%. Det kan I jo godt se, altså når man taler om det perspektiv af elbiler og andre sjove ting. Men når vi kommer ind til kernen, så repræsenterer de altså ikke mere end 4,4%. Og hvad er så den reelle produktion af el for danske vindmøller? Set over en måned er det knap 20% af den installerede effekt. Det er knap 20%. Og det er baseret på den danske energistyrelses statistik per vindmølle. Der kan man gå ind og aflæse helt præcist, hvis man vil. Og det er så det, jeg vil. Så jeg lige her den sidste rapport fra det der svenske kraftnæt. Og der fortæller de, at leveringssikkerheden af svenske vindmøller er 2,7% af den installerede kapacitet. Hvordan skal det forstås? Altså det er sådan et lidt krøllet regnestykke, men jeg vil gøre det enkelt ved at sige, en af jer ringer til jeres elleverandør og siger, jeg vil kun have vindkraft. Jeg vil have 100% vindkraft. Kan du levere det? Nej, siger han så. Jeg har kun leveret 2,7%. Så det er på grund af de her store svingninger, så det vil jo sige, at i virkeligheden er effekten ganske lille. Og I kan godt se, at hvis man installerer 1000 megawatt, så vil effekten i strøm i svingene vil være 200 megawatt. Så der skal en enorm overkapacitet til for at nå nogle af de mål, man har sat sig. Og så kom det andet sidste, den bliver ret underholdende. Den fik jeg fra Frankrig. Den 7. maj, der stod Frankrigs 4.500 vindmøller næsten stille. De har en installeret kapacitet på 7.500 megawatt. De har kostet 11 milliarder euro. Det skal i gange med 7,5. Men de var kun i stand til på det tidspunkt at producere 0,5% af den nationale elproduktion. Og den skal være 100% i forhold til behovet. For ellers går hospitalerne i stå, de elektriske tog kan ikke køre, etc. Hvis vi nu forestiller os, at disse vindmøller, altså at den strømdrik bare skulle erstattes af vindmøller stående rundt omkring, så har en fransk miljøorganisation regnet ud, det vil kræve 900.000 vindmøller spredt alle andre steder i Europa. Det vil sige, så fik andre steder i Europa ikke elektricitet, men kun Frankrig. Og stillede man dem 500 meter fra hinanden, ville de nå 10 gange rundt om jorden. Altså det bekræfter min opfattelse af, at det her er utopi. Men det bekræfter jo også, hvad det er, de sigter på, at de skal leve i skove af vindmøller. 25.000 i Tyskland, 50.000 i Tyskland, 13.000 i Norden. Og så kan vi dele det, altså det er faktisk i de skandinaviske lande. Der er ikke været så mange i Danmark, så hvis vi kommer op på 900, så klarer vi stå ret mange flere. Så får Sverige lov at glæde af resten, hvis ikke der er nogen, der mander sig op og siger, nu skal vi slut. Det vil sige, at der er tale om astronomiske investeringer i en stærkt svingende og ustabil energi, som ikke kan forsyne landet, hverken Norge, Danmark eller Sverige, med elektricitet uden et tilsvarende stort backup. Det her er ikke vurderinger, det er kendsgerninger, som man kan selv gå ind og kigge på. Til gengæld har vi jo så oplevet nu her, at vi har en landsforening, Danmark er begyndt at vågne, de har en landsforening, naboer til kæmpe vindmøller, de har 184 møllegrupper, der protesterer og arbejder for at bekæmpe skadevirkningerne. Og de er så stor en tro i øjet på vindkraftindustrien, at de får ganske nylig at skrevet et kronik, hvor de prøver at hvad de gør om. Så er det typisk, når man begynder at tale om sundhed og gener, så går de og laver en undersøgelse, og den vil jeg lancere med brask og bram og ukritisk refereret i pressen. Det repræsenterer et glansbillede. 81% oplever ingen ulemper ved at være naboer til vindmøller. 5% i mindre grad,
6% i nogen grad, 5% i høj grad, 3% ved ikke. Det er et analyseinstitut, der hedder Jysk Analyse, der har gennemført den for det her propagandaorgan, der hedder Viden om Vind. Der deltog 12.278 personer i undersøgelsen, og den er god nok. Det er en helt fin undersøgelse, den er lavet perfekt. Det, der er problemet, det er, at den tolkes forkert. Fordi vi er nogle stykker, der har haft nogle eksperter til at gå ned, som virkelig kan det her. Når de går ned og kigger i de underliggende tabeller, så tegner der sig et helt andet billede. Det vil sige, på trods af, at man har lavet sin egen undersøgelse, den viser, at der er et problem. Så går man ud og meddeler, der er ingen problemer. Det er så typisk for vindindustrien. Og jeg undrer mig over, at mine kollegaer i dagspressen, de fortsætter, altså at de ikke forholder sig mere kritisk. Men i hvert fald har det ført til, det der sker i Danmark har jo så ført til, at der er begyndt at komme demonstrationer. Det er fra en by i Jylland, der hedder Kolding. Og ja, der var jeg til stede og holde en tale, og de havde været meget idérige. De havde også fået en helikopter til at flyve ind over Rådhuset for at vise, hvor højt Arne, der er fra Rådhuset talt op til de 150 meter, der var planer om. Og så var en af foredragsholderne en lokal præst, som direkte sagde, at det er ikke næstekærlighed at rejse vindmøller i industristørrelse tæt på mennesker. Og deri har den så inderlig ret. Og der er altså et billede mere fra demonstrationen. Og så kan jeg da vise, ikke sandt, at problemerne med vindmøller er begyndt at gå helt ind i kunsten. I England findes der direkte en hjemmeside, der hedder Artists Against Wind Farms. Den er øvrigt drevet af en malerinde, der hedder Christine Lovelock. Hendes far er en professor, der opfandt Gaia-teorien. Den teori om, at jorden regulerer sig selv, uanset hvad der sker. Og det er rigtigt, det kan kun fremtiden vise. Men i hvert fald så er det her, vi skal leve med i Danmark og Tyskland. Og så kan vi jo gå til Sverige, hvor vi kan sige, at deres berømte smultronstællen, det er skobjordbær. Et smultronstællen, det er en svenskers barndomshjem. Det er det dejligste sted, de kender, og hvor de lægger sig ned og har det godt. Det er truet af industriel vindkraft. Og i Sverige, der er planlægningsrammen 20 terawatt. Det største projekt er i Piteå i Nordsverige med 1101 vindkraftværker. De første er opbygget. Man satser på havsbaseret vindkraft, som skaber færre problemer for os mennesker på 10 terawatt. Og det største projekt er i Hanøbugten, 500-700 vindkraft, eller vindmøller afhængig af størrelsen. Og nu har jeg sagt, at altså, den samlede planlægningsramme på land er 30 terawatt-timer. Men tro mig, der er ansøgninger om 90 terawatt. Det er en enorm overprojektering, fordi smarte forretningsfolk skal ud og have tilladelser, som de så kan handle som penge. Altså mange af de her tilstande, de bliver solgt til lande, der måske bygger eller sælger dem videre. Og der har vi det meget morsomme problem, at ham, der søger tilstand, han lokker med penge, andele i et vindkraftværk, som kan generere et overskud, og han lover bygdepenge. Så sælger han det. Ja, det er ikke sikkert, at den nye ejer er indstillet på at gøre det samme. Så ofte forsvinder de her tilskud igen. Der er en enorm overprojektering, og mange af dem vil heller ikke blive bygget. I Sverige har man en støjgrænse på 40 decibel, og den er fast. Den må ikke komme over 40 decibel. Det gør den så alligevel, for man kan ikke kontrollere det. Der er 35 decibel i stille områder, som stort set aldrig bliver brugt. Nu kører jeg det her igennem lidt langsomt, og der vil jeg så få. Der har været mange advarsler, I kan selv gå ind og finde dem, og det er Kungliga Vetenskapsakademiens energiudvalg. De har sagt, at der kan i princippet ikke bygges mere end 10 terawatt vindmøller. Fordi vi skal have en backup-kraft på 10 terawatt, og den skal vi have for vandkraft. Og man kan ikke udbygge vandkraft med mere end 10 terawatt. Det vil politikerne ikke høre om. Ingeniørs Videnskabsakademi har i en rapport advaret mod at stille for store forventninger til vindkraftens muligheder for at forsyne landet med energi.
Og den svenske liberale tænketank Timbro har kommet med tilsvarende advarsler. Både en generel advarsel og for nylig en advarsel til kommunerne imod at selv at lave vindkraft, fordi de risikerer at tage penge. Vi har et aktuelt eksempel oppe i den store sø Vänern, og der byggede en vindkraftvarp, som en kommune var involveret i. Den er gået fallit, og det er den, fordi vindkraft ikke er lønsom i øjeblikket. Og nu hænger kommunen og skatteyderne på regningen. Så jeg siger bare, god fornøjelse. Og så har vi så også endnu en rapport fra Vindvaren, hvor forskerne beskriver, hvordan vindkraftprojekter er blevet forandret lokalt. Og de giver lige frem, altså man sender forskere på universitetsniveau til at undersøge tingene og folks holdninger og komme med konkrete forslag til metoder, som kan anvendes i planlægningsprocesser for vindkraftetableringer. Og det går hovedsageligt på at overvinde modstanden. De må være bange for den modstand, og der må være en grund til, at der er så meget modstand, selvom de prøver at køre det væk. Så det fører til, at vi på det berømte Knudstorps Borg i Skåne, hvor astronomen Tycho Brahe blev født i slutningen af 1500-tallet, i Skåne den 29. august 2010, lavede en protestkoncert. Det var mig, der gennemførte den, sammen med en verdensberømt dirigent, der er ved at få sit livsværk slået i stykker af vindkraftværk. Og der lykkedes det at samle 1000 deltagere. Og en af deltagerne, som kom og kørte, det var ham her, den verdensberømte filminstruktør Jan Troell, ham der instruerede udvandrerne og indvandrerne, og som sidst har lavet en vidunderfilm, der hedder Maria Larssons Evigt og øjeblik. Det er et mesterværk. Han er en fin, stille mand, som gik bræt for at støtte os og spillede nogle lille smule på en mundharmonika. Og sådan ser det stadig ud i Tyskland. Og jeg vil bare nævne den store svenske landsorganisation, Svensk Landskabsskytte, som har ca. 40 lokale foreninger og omkring 30.000 medlemmer. Og de har fulgt et stort antal ansøgninger og kan konstatere alvorlige mangler i beslutningernes grundlag og i den måde, de håndteres af myndighederne på. Det kunne jeg tale om i flere dage. Her er desværre ikke tid til. Så måtte vi også lige gennemføre en demonstration. Det var mig, der professionelt har bidraget med at få nogen til at lave plakater, ligesom cigaretter, og en af dem hedder vindkraft døder Sveriges ultrastilling. For det gør det. Og hvis nogen er interesseret i at tjekke nogle af mine påstande, så har jeg kommet her den her dag en henvisning til en ny hjemmeside med en opgørelse af argumenter. Jeg har ikke noget med at gøre, men der står altså en, der har undersøgt, ligesom jeg ved, at Snefrid har gjort et kæmpe arbejde, og jeg tror ikke, jeg fortæller hende noget nyt. Og den kalder han unreliable, expensive and utterly impractical. Upålideligt, dyr og overmålet upraktisk. Se, det var første halvdel. Jeg kan uddybe det her i timer, men jeg er nødt til at prøve at få jer til at forstå, at problemet er langt alvorligere end overhovedet kan drømme om.